Jens Ballersgaard, vi taber 3-0 hernede i Horsens. Hvordan oplevede du den her kamp her? Den blev lidt hektisk lige i midten af første halvleg, hvor vi får en udvisning imod os, og så skal tage ind og nogle ting, spille i undertal i lang tid. Det gør selvfølgelig betingelserne svære. Og i en god periode står vi godt imod og forsvarer med neglene, indtil det så får prikket det første mål ind. Hvor meget skal du ændre i din gameplan, efter vi får det her tidlige røde kort? Jamen, det er klart, det ændrer en masse ting. Altså, for det første så mister vi en vigtig brik i den offensive del. For det andet så mangler vi en mand, når vi skal forsvare os. Så det ændrer selvfølgelig rigtig meget i forhold til, hvad man kan rent taktisk, både med og uden bold. Hvor meget tryk vi kan lægge den anden vej også. Og hvor højt vi kan gå rent forsvarsmæssigt, uden at blotte os fuldstændig for tidligt i kampen. Og så indkasser vi to mål på dødbolde. Hvordan oplever du de to mål? Nå, jeg tror, jeg synes optakten til det er lidt ærgerligt. Vi giver dem de dødbolde lidt for let. Når det så er sagt, så skal vi stadigvæk forsvare dem bedre, end vi får gjort. Og der er der et par stykker, der ikke lige får sat sorgen igennem og får holdt deres aftaler 100%. Og det er klart, det koster igen. Det, så måden de får et par af deres mål på, er ærgerlig og også det er taget over. På den måde var det unødvendigt, at de kom til deres scoringer på den måde der. Og hvad skal du hjem og bruge den her kamp til? Jamen, vi skal videre, vi skal have den ud af systemet. Rent taktisk var der ikke ret mange ting, vi kan tage ud af den, udover at vi rent faktisk til første kvarter ser rigtig fint ud. Så ændrer præmissen sig, og så bliver det en ren forsvarskamp langt hen ad vejen. Så vi skal videre, vi har vigtige kampe forud, som vi glæder os til. Og gode store udfordringer. Først i Parken og sidenhen en pokalkvartfinale mod Brøndby. Og så stadigvæk flere kampe, hvor vi kan hente yderligere point, inden den sidste del af turneringen sætter ind.